Halløj og velkommen til episode 2 af Klodsby. Det er Ringkøbing Ungdomsgård, der spiller noget Attack of the B-Team. Hvis I har set episode 1, så ved I lidt om det, ellers kan I gå tilbage og se den. Jeg beklager, at der var så lav lyd i første episode, men det var simpelthen fordi, at mikrofonen stod for langt væk. Vi optager lyden via en Blue Snowball, og den står så midt imellem to computere. Nu har vi rykket lidt tættere sammen, så nu skulle der gerne være lidt mere lyd på i den her. Så, men yes, vi må se i gang. Der kommer 2 nye medlemmer fra klubben af med til at filme noget i dag. Det var vist et for det der. Nå, lad venligst være med at afbryde. Der kommer 2 nye medlemmer med i dag. Jeg går lige ud og kigger på det for der. Lige et øjeblik. Vi ses senere. Hej. Jamen, halløj og velkommen tilbage. Jeg er her med Mads. Hej. Hej. Mads og mig, vi har bestemt os for, at vi vil gå lige så stille i gang med McMonster Kø grillbarn. Og vi har nogle idéer og nogle planer, men vi havde lidt problemer med at finde noget ler, så vi kunne lave nogle mursten. Så, men jeg har en anden idé, Mads. Så vi se her. Jeg har nemlig lavet sådan en schissel ting. Hvis man højreklikker med den, så kommer der så en her frem. Så kan jeg så tage cobblestone, eller hvad nu har lyst til at komme ind i, og se alle de her forskellige ting, det laver det om til. Så jeg ved ikke, hvad for en vi skulle have som muren rundt, eller det nederste. Ikke til den der. Den her? Ja. Vi kan opprøve. Ja, den tror jeg i hvert fald. Man kan altid lave dem om, man kan sætte dem her ind igen, og så kan lave dem om til den anden en, så det er ikke sådan helt vildt. Jeg skal lige se på det papir her, lige et øjeblik. Der. Vi har lige sådan hurtigt lige skitset noget ned, så jeg regnede med, at måske 20 gange 30 skulle den være. Den her. Det bliver godt nok en stor grillbar, men hvis vi prøver at sætte noget derned, så kan vi se, hvordan det ser ud. Ej, det ser kun noget. Eller hvad? Ja. Som sådan. Og så glas ovenpå. Problem med musen, eller? Ja. Prøv at trykke. Nå. Vi kommer lige tilbage lige om lidt. Yes, vi er tilbage. Vi vil lige fjerne det øverste lag heroppe, og så se lige, om vi ikke kan finde, så den kan blive 20 gange 30. Og så, ja. Vi kommer lige tilbage, når vi har fået gravet lidt mere ud her. Yes, velkommen tilbage. Mig og Mads, vi har arbejdet lidt, og vi har nu lavet skelettet til vores McMonster Kø. Klodsbys nye familierestaurant. Skal vi lade folk se det, Mads? Ja. Da, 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 da. Kan jeg zoome ind? Yes. Og vi har haft 2 gæster. De er her. Der kom 2 zombier ind. Så de gav noget lidt kød frivilligt til restauranten. Det var fedt. Nej, det var lidt for mange gange. Så. Der, sådan. Yes. Vi er ikke helt færdige, som vi kan se. Der er mange lidt glas. Der er mange lidt gulv og lidt af hvert. Et køkken måske. Nogle sædepladser. Mads har fået en hat. En flot hat. Jeg går lige ned og laver glas der. Mads, kan du fortælle, hvad vi har... Prøv at komme her igen. Hvad har vi tænkt på her udenom? Egentlig? Vi vil lave sådan en drive-in. Ja, vi snakker om at lave noget drive-in, men nu er der ikke rigtig biler her i Minecraft. Men vi kunne sikkert lave et eller andet, for der er Archimedes ship. Der kan man godt lave nogle ting. Men vi har tænkt på at lave en ride-through, så man kan ride igennem. McRide, eller McRid, jeg ved ikke, hvad vi skal kalde det. Så man kan ride rundt og få sin mad her med på en hest, eller en gris, eller noget finder på. Så, men det bliver lidt senere, vi arbejder på det. Yes. Og Mads, han er en reje. Vi ses lidt senere. Hej. Velkommen tilbage igen. Og jeg har set den creeper, der er i baggrunden. Den må lide samme skæbne som foråret. Så I kan se tæppet her. Det var engang et forår. Nå.
Lad os se, hvad vi fik. Skal jeg lige holde øje med den der. Se, vi fik lavet i dag. Vi fik jo lavet familierestauranten, eller i hvert fald skelettet til den. Skal jeg kigge. Vi har fået lagt noget gulv på. Vi er ikke helt sikre endnu med det her, men herover bliver en disk, man kan bestille ved. Og jeg elsker simpelthen den lyd her. Det passer ikke, det gør jeg ikke. Mr. Crayfish har opdateret sin furniture mod, og der er kommet en mærkelig trommelyd på, hver gang man åbner. Det bryder mig ikke helt om. Jeg ved ikke, om man kan slå det fra et eller andet sted. Det skal jeg ind og kigge på. Men kan være, man vender sig til det. Men det er meningen, at det skal fyldes op med ting og sager, man kan købe herom. Wow. Og så kommer den gode kunde hen her, og der kommer et skilt op her, hvad man kan købe, og ting og sager, og hylder med forskellige ting på. Det her har vi snakket om det skulle være et kontor, eller hvad det skulle. Det kan også være, at det bliver en del af vores ride igennem, altså ride through, hvor man kan bestille mad og ride igennem på en hest, og få sin mad den vej. Det ved jeg ikke helt endnu. Yes, men det må vi se, hvad vi gør. Og vi skal selvfølgelig have lagt tag på den her. Det bliver en del nemmere at komme rundt og bygge ting og sådan noget, fordi at den her modpack, der hver gang man slår et dyr ihjel, så kan man morfe om til en af dem her. Og da jeg har slået en flagmus ihjel, så kan jeg jo nu flyve, og det er der også nogle af de andre herinde, der kan. Så det er en del nemmere både at bygge ting og komme rundt og finde ting. Så yes, det var lige for at vise det. Man kommer vi ud igen, det gør vi her. Sådan her. Man kan også komme det til favoritter, og så lidt nemmere om at få rundt. Nå, men det var lige McMonster kø her. Jeg lige vil vise jer. Så vi ses. Hej. Halløj, og velkommen tilbage. Jeg er nu sammen med Niklas. Hej Niklas. Hej. Vi havde egentlig en plan, eller Niklas havde en plan om, at han ville lave en zombie spawner. Ikke en zombie spawner, hvad hedder den? En zombie grinder. Vi ville lave en masse kød ud af zombier, hvor zombierne falder ned og drukner. Og der var sådan en mand ting her, hvor der var en spawner under. Men er det en zombie, det der? Nej, det er et skelet. Det er skeletspawner. Men vi laver den alligevel. Så kan vi få en masse ben og sådan noget ud af den her. Det er også fint, og buer og ting og sager. Pile. Så vi kommer lige tilbage, når vi har lavet den. Eller når vi er i gang med den, så skal vi vise, hvordan vi laver den. Men vi skal have fundet en mere, for vi skal have noget zombie-kø til vores McMonster-kø restaurant. Yes. Vi ses lidt senere. Har du noget at sige? Nej. Okay. Hej. Halløj, og velkommen tilbage. Vi har lavet en skelet grinding maskine, eller hvad man kalder den. Som I kan se hernede. Den spawner skeletter, og så har vi hældt vand i hver hjørne. Og den er 9x9, så vand det løber ned. Og... Au. Vent på mig. Nå, kom du med. Vil du først ned? Ja. Og hernede i kælderen hernede, Der kom 3 pile. der har vi sådan en hopper. 7 vogne og dødt. Ja, tager vi det der. Og så står den så ellers bare og samler ind her. Hov, det forsvandt igen. Det tog Niklas vist. Der kom flere i. Så. Og der er en mere, eller hvad? Så her kan vi altid lige gå over og hente nogle ben eller nogle pile. Så Nej. det var godt nok zombiekød, vi skulle bruge. Men... Og der kom 2, og en pil, og en mere. Yes. Men det var det for den her gang. Vi er snart ved. Har du noget, du vil tilføje? Mig? Ja. Nej. Okay. Vi ses. Hej. Velkommen til afslutningen på den her video. Der er lidt for mere, jeg skulle have fat i lidt senere, kan jeg høre.
Jeg vil lige vise jer noget, som jeg egentlig snakkede om allerede i introen, vi vil lave. Og det er... den kommer lige tilbage til. Vi går lige herover i stedet for. 3 stykker papir, fjer og en inksack, eller blæk, og så en pressure plate. Så får man nemlig et clipboard. Og et clipboard, der kan man simpelthen skrive ting på. Sjov nok. Sådan her, skriver lige to-do liste. Og så vil jeg lige skrive Theis. Jeg vil lave en til dem hver. Men Theis han er i gang med farm lige i øjeblikket. Så lige staver det rigtigt. Og Mads er i gang med MacMonster. Simpelthen så kø. Det kunne lige stå der. Og Niklas. Han er i gang med farm, eller hvad hedder det, skelet grinder. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, men det er simpelthen, ja, den laver en masse, den slår en masse skeletter ihjel, og vi får alle tingene fra skeletterne af. Men han skal lave en med zombier. Skriv lige zombie. Grinder. Sådan. Ja. Ved du hvad, vi går altså sådan her. Og de andre også. Sådan. Og så kan man simpelthen bare lige sige, at den hænger vi lige der. Så ved vi, hvor den er. Den her over, det er en, jeg skal bruge til den her. En strongbox. Den er ikke særlig stor, men man kan lige smide nogle af de ting i, som man gerne selv vil beholde, som de andre ikke bare skal have lov til at tage. Ellers så har vi jo nogle kister, hvor folk bare kan tage, vi deler det, der er herinde. Men hvis der er noget, man gerne vil gemme, så kan man smide det i den her. Eller man får en hver, men så kan man smide det der i, det er det, jeg mener. Og den kan man så simpelthen gøre sådan her med. Whoopty. Tage den med og stille den anden sted. Og herovre kan I se, nu er den låst til mig. Man kan gøre så, at der er andre, der kan komme i den, så der er flere, der kan dele sig med samme kiste. Eller man kan lade den være åben til alle. Man klikker den der, så er den låst, så kunne mange komme i den. Det var det for den her gang. Vi ses i episode 3, og ser hvad vi finder på der. Hej hej. Nu skal jeg lige have fat i det for der. Vi ses.